Welcome to the Navi. Jag reser väl om bron så att vi får ibland läskan gangsta. Först ska du säga att det är nog min dag. Och sen när du kommer ut så ligger min dag mot mitt smärtin se. Och där är min lille hund. Kan du säga hej, Ville? Kan du säga hej? Hun er meget en kendt bulldog, og så herovre, der har jeg mit en skrivebord, og så har jeg lige nogle kunstpensler her. Jeg ved ikke helt, hvad den er, der burde være inde i det der skab der. Og så har jeg lige nogle ting der. Det er ikke sådan virkelig organiseret. Mille, hvad laver du? Mille? Hvad laver du? Okay, så her der har jeg en fjernsyn, det er lidt tæt, jeg ved ikke, hvorfor. Så her har jeg nogle billeder, og så har jeg lige min PlayStation ved her i. Og så har jeg min skoletaske der. Min sko, når jeg plejer at være inde på mit andet værelse. Mit spejl, mit natbord med mine to fjernbetjeninger. En elefant, der sætter malet ved, kigge, hvorfor jeg selv har sådan skåret det der væk. Og en falsk blomst, og så lige sådan en basilien. Kat. Og så herinde, det er så der, hvor jeg har min kreating. Der er lidt rodet lige nu, fordi jeg ikke har plads til det hele. Og så en jakke, nogle andre sådan tasker alt muligt. Et lille billede. Og så her over i vindueskarmen, så har jeg min... det er en rigtig blomst, den lille måde, den jeg har derovre. Der er ikke så meget forskel på dem. Og så en lille bitte lyskæde. Og jeg har sådan en drømmeseng med sådan noget filter, så det er jo grunden til, at der er sådan nogle kæder derude med lyskæder, det er på grund af, at vi har holdt fest for lidt tid siden. Så der har jeg også nogle falske blomster, og så noget af de her skuffer. Der har jeg så mit tøj og muligt. Og så en lille puff, så min hun kan komme op i min seng. Den fik jeg for, jeg kan ikke helt huske det. Og så min iPad. Så ja. Så har jeg også mit skab her. Der har jeg nogle af min mors kjoler også i. Det her, det er i hvert fald min kjole. Og det her er også min kjole. Det her er også min kjole. Så alle de her sko hernede, det er også mine. Jeg havde bare ikke plads til dem. Det havde kun stillet dem, der jeg bruger mest derover. Så... Og ja, så er der ikke helt nogen andre, der er mine. Og så heroppe, der er en mulig sådan kostymeting, altså kostymer og alt muligt. Og så herinde i det her skab, der er der okay rodet. Bare lige noget sengetøj, min gamle skoletaske, nogle tasker og alt muligt, nogle ting, jeg nogle gange bruger. Men for eksempel som en vimpel, den bruger jeg meget tit. Så har jeg sådan en organiseringskasse og nogle andre ting, og så heroppe, så har jeg lige... En gammel dyne og alt muligt, så... Ja. Og så nede i den her skuffe, der har jeg nogle spil. Som for eksempel Bavian, det dårlige selskab. Og så bare sådan nogle ting, og så har den sådan en ekstra skuffe her. Hvor jeg så har nogle dittelspil. Hit the Hat, og så nogle andre. Så ja, dernede er der også meget uorganiseret, så ja. Jeg håber, den her video, jeg håber, vi lige kunne lide den. Hvis I ikke allerede har det, så vil jeg gerne håbe, at I subscriber, og så ja, hej!